Forsvaret ligner ikke nogen anden uddannelsesinstitution. Hverken fysisk eller mentalt. Men kendskabet til alt det anderledes, vi tilbyder, er ikke højt nok blandt unge uddannelsessøgende. Og dertil kommer alle de myter og fordomme, der eksisterer blandt unge. I forhold til, hvordan det er at tage sin uddannelse i Forsvaret. Forsvarets rekruttering arbejder målrettet på at øge kendskabet til, hvad Forsvarets uddannelser har tilbydet. Og al kommunikation udarbejdes med indsigt i både Forsvarets og målgruppens verden. I tre nye reklamefilm vil vi gerne vise et mere ærligt billede af hverdagen og livet i uniform. Og har derfor valgt at lade tre unge fra Forsvaret komme til orde. På den måde får vi samtidig fortalt, at en uddannelse i Forsvaret ganske vist er anderledes, men at de unge, der tager deres uddannelse her, er helt almindelige unge mennesker. Dokumentarinstruktøren Kasper Thorsting, der selv har en baggrund i Forsvaret, er valgt til at instruere filmene. Jeg hedder Kasper Thorsting. Jeg er filminstruktør, og jeg har fået til opgave her at instruere en kampagne for Forsvaret, som skal rekruttere en masse forhåbentlige fornuftige, gode, søde unge mænd og kvinder i det næste år her. De hovedpersoner, vi bruger, de skal have noget med selv. De skal have en charme, de skal have et liv, de skal have et ønske om nærmest at være foran kamera og gøre de ting, vi beder dem om. Det er jo en skønsom blanding af det ene og det andet, og det kan være lidt svært at sætte ord på. Men omvendt er man ikke i tvivl, når man står foran en menneske, som har de ting, der skal til, og det har de tre personer dengang. Hvorfor jeg tror, jeg er blevet udvalgt til at repræsentere Forsvaret i den her reklamefilm? Jeg tror, jeg blev valgt til at skulle repræsentere Forsvaret, fordi at de gerne vil vise noget mere alsidighed inden for, hvad for nogle mennesker, som er herinde. Der kan godt nogle gange uden for murene være en lidt stereotyp opfattelse af det at være officer og det at være i Forsvaret. Og der er måske sådan den stik modsatte. Så sådan for at understrege, at der er mange forskellige mennesker, og alle folk, som går derude, kan også være herinde. Så tror jeg, at det var meget blivet, fordi det er nemmest at se på mig måske, at jeg ikke lige er den normale arketype. Jeg tror, det kommer an på, hvad man mener med at være en god repræsentant for Forsvaret, men jeg er i hvert fald ikke bange for at vise, at der er plads til meget andet i Forsvaret, end de her jernmænd og kvinder, man måske nogle gange går og forestiller sig. Altså, de er der også, og de skal også være der, men der er også plads til alle mulige andre ting, som jeg tror, folk, der ikke er i Forsvaret, ikke ved. Der er også plads til, at man er i tvivl. Der er plads til, at man laver fejl. Der er plads til, at man starter på et ikke ret højt niveau, og så arbejder hårdt, og så forbedrer sig. Og det er ikke, jeg er ikke bange for at indrømme, at jeg er startet i møg dårlig form, og så har måttet knokle min fede røv i laser for bare at komme i nogenlunde form. Jeg stiller mig kritisk over for de ting, som der bliver fortalt mig, og så prøver jeg at løse dem på min måde. Sådan mere konstruktivt, hvordan jeg ser det. Så det er ikke sådan, så bare fordi jeg siger, at det forstår jeg ikke, og så gider jeg ikke have noget med det at gøre. Altså, den her skjorte er et godt eksempel. Jeg forstår ikke, hvorfor vi skal gå så meget op i, hvordan knapperne skal sidde, og de skal være på. Men nu tager jeg den af, og nu sidder jeg om lidt her, så sidder jeg syr den på. Fordi jeg skal ud og have med rekrutter at gøre, så kan det ikke betale sig, at jeg render rundt, der ligner lort. Når jeg står og punker dem for, at det skal de ikke gøre. Filmenes tre hovedpersoner har stillet op til timelange interviews med instruktøren, og deres historier anvendes som råmateriale til at udvikle flowet i filmene. Hayes, Iben og Snorre har også været i gemmerne for at finde private fotos og film frem, så man også kommer bag uniformen og lærer dem at kende på et andet plan. Da det gik op for mig, at det ikke bare var sådan en reklamefilm, der skulle vise soldaten Iben og uniformen Iben og de ting, jeg har lavet der, men at det også lidt mere skulle vise mennesket bagved og mig som person, der skal jeg sådan lige tænke efter en ekstra gang, fordi man lægger jo også sig selv som person frem til bedømmelse på en eller anden led. Filmene skal vises både i biografen, på tv og på nettet. Så det betyder selvfølgelig noget, at billeder, lydspor og musik går op i en højere enhed og får et udtryk, der kan konkurrere med andre reklamefilm. Der arbejdes i en billedmosaik med både live-action-billeder af de medvirkende samt private optagelser og arkivbilleder fra Forsvaret. Og selvom stilen er dokumentarisk,
og det er forsvarets egen verden, der foldes ud, så er der også fokus på det visuelle og de helt anderledes omgivelser, forsvarets uddannelser foregår i. Det er et større puslespil at få logistikken omkring filmoptagelserne til at gå op. Der er kun 7 optagedage og masser af locations. Hayes stifter bekendtskab med en af de mere udfordrende af dem, da han bliver bedt om at hoppe i det 6 grader varme vand en tidlig morgen sidst i november. Ej, det kigger jeg. Det var røv, hammerne koldt. Det var koldt. Det var virkelig koldt. Det var fedt. I løbet af 7 optagedage kører filmholdet fra location til location. Der er optagelser rundt omkring i landet på forsvarsområder. Lige fra fregatten Peter Willemoes i Korsør til Frederiksberg Slot. Vi kommer også på besøg hjemme hos vores hovedpersoner og er med i felten på træning. Der var MC herude. Det er bare lige før. I billedet her, i forhold til lige efter, som er Frederiksberg Slot. Her er solen ligesom inde i skoven. Så lad os løbe den her vej. Ved du hvad? Kan vi ikke løbe den her vej? Så tag med lyset. Stemningen er intens. Vi er afhængige af vejret, dagslyset og de deltagendes helbred. For det meste går det godt. Men nogle gange er der akut behov for nye idéer eller locations i løbet af få minutter, så både filmhold og medarbejdere fra Forsvarets rekruttering kører på i døgndrift. Undervejs har der selvfølgelig været nogle udfordringer, at vi skulle foregive at lave en scene, der udspiller sig i udkanten af Bagdad. Det valgte vi så at lægge den optag til Danmark i stedet for at flytte helt produktionsholdet til Irak. Vi fandt så en udmærket grusgrav ved Helsinge og lavede det her. Med min baggrund som dokumentarist, så har jeg jo det handicap, at jeg ikke kan lade være med at hele tiden skele til, jamen, tror jeg på det? Og det synes jeg var et problem, at man kunne simpelthen ikke, jeg kunne ikke abstrahere fra det iscenesatte. Det virkede ikke. Og så gjorde jeg det, at jeg sagde, nu stopper vi, nu drikker vi en god kop kaffe, nu venter vi en time, og så venter vi på, det bliver helt mørkt. Og så tændte vi nogle billygter, som lyste på de her statister, og så var det lige pludselig noget helt andet. Lige pludselig var vi næsten i Irak. Bag kulisserne arbejder instruktøren, filmholdet og forsvaret med resten af materialet. Udover optagelserne skal indgå både film fra Forsvarets arkiv og hovedrolleindehavernes egne fotos og film. Det er mandag morgen, og vi er nu gået ind i den uge, der markerer overgang til post-produktionen. Det vil sige, at de stumper, vi er ude og filme, de skal nu sætte sammen. Nu skal vi have pustet liv i materialet, og så kan vi jo om ikke særlig mange døgn begynde at se den første tegning af de film, vi får lavet. Så det er jo klart, det er en fed proces. Filmen er nu færdige og klar til at blive vist. Det har været en anderledes og intens oplevelse, ikke mindst for de tre hovedpersoner. Og vi synes, de skal have det sidste ord. Så vi har spurgt dem, hvad de mener om det færdige resultat. Jamen, jeg synes faktisk, det færdige resultat er blevet ret fedt. For helt beskeden. Det er stadig lidt mærkeligt, at det er mig, det handler om, og det er mit ansigt og min stemme og sådan noget. Men jeg synes faktisk, den er blevet god. Det var en helt anden verden, den der reklameverden. Der var en hel masse mennesker, som altid var med, når vi optog ting, og jeg fandt aldrig rigtig ud af, hvad de lavede, eller hvad deres opgave var. Men det var meget skægt at prøve. Det var meget sjovt at prøve at se, hvordan sådan kreative mennesker de arbejder. Hvordan de strukturerer tingene, hvad der hører til sådan et sæt.
det passede mig fint, og vi lavede aftalerne sådan løbende. Så I kunne ringe til mig og sige, har du tid, har du tid? I stedet for, at jeg fik sådan en skimmer, hvor det bare hedder mandag, tirsdag, onsdag, torsdag. Bam, der skulle du møde. Det var... Ah, det passer sgu med, at vejret det er lige præcis, som det skal være. Og så. Jeg er stolt af at få lov til at være, skal man sige, forsvarsansigt udadtil og om nogen. Så er fysik ikke den dårligste ting at være en repræsentant for. Jamen, det har været en sjov oplevelse. Det er ikke hver dag, man får lov til sådan nogle ting. Så har det været lidt underligt, fordi at man pludselig forventes at gøre nogle ting, som man ikke er vant til. Mens jeg tror, en masse mennesker synes, det er det mest naturlige i verden, at man for 10. gang skal stå og stryge sin skjorte. Og så er det jo lidt en sjov oplevelse pludselig at se sig selv i diverse medier rundt omkring. Jeg føler, at jeg kan stå inden for alle de ting, der bliver vist og sagt i reklamen. Men jeg er i hvert fald glad for at have været med, og jeg er glad for det produkt, der kommer ud i den sidste ende.